Rebecca, tillykke med DM-guldet. Hvordan føles det at hæve sejren hjem? Jo, men det er jo en helt fantastisk følelse at vinde med sit hold. Det er jo noget, vi spiller os op til hele sæsonen, så det er rigtig fedt at kunne gå hjem med guldet. Og der er jo nok ingen tvivl om, at humøret var lavt efter din single. Hvad betyder det måske ekstra meget så at levere den præstation i dobbelten? Det er jo virkelig, virkelig fedt. Jeg har heldigvis mine holdkammerater til at hive mig op, som alle sammen gjorde et fantastisk arbejde i jeres singler og også dobbelterne. Så kommer man hurtigt ovenpå igen efter et tungt nederlag. Og hvordan skal I fejre det nu? Jamen det skal vi da fejre med en god middag sammen med herrerne, der forhåbentlig også får hævet guld hjem, og så en god guldfest i aften.